Fisker. Spekulationerne har været der i et par uger, så gik det lidt ned igen. Så kan vi slå op som en stor overraskelse, at du nu har skrevet under med Fremad Amager. Tillykke med det. Jo, mange tak. Jeg er utrolig glad og føler egentlig føler mig rigtig, rigtig godt tilpas med beslutningen og glæder mig til at komme i gang. Lad os tale lidt mere om, hvorfor du valgte netop at underskrive kontrakt med Fremad Amager. Hvad gjorde udfaldet, synes du? Jamen altså, jeg var et sted i min karriere, hvor jeg sådan meget skulle finde ud af, hvad vil jeg egentlig bruge min sidste år af min fodboldtid på. Og så kom Fremad egentlig rimelig hurtigt ind i billedet, og jeg sådan ligesom, altså det her med den gamle tradition arbejderklub, det er ligesom der, hvor min tidligere i min karriere, altså de klubber, jeg har været i tidligere min karriere, har jeg været utrolig glad for at være i de her arbejderklubber, det her sådan fællesskab og en historie også. Og der har Fremad jo i den grad også en meget, meget sådan speciel og skæv historie og en skæv identitet, som jeg befinder mig rigtig, rigtig godt med. Så jeg synes egentlig, det var spændende helt fra start af, og jeg er glad for, at det lykkedes. Jamen, jeg har spillet i Superligaen i 7 år nu, og inden da spillede jeg i serierækkerne og i 2. division og 1. division i hvad? Jeg er også noget, der minder om 7 år, så halvdelen af min karriere, jamen, der har det været i de her omgivelser, og der vil jeg faktisk sige, at jeg er egentlig meget positiv over omgivelserne. Selvfølgelig må det godt være lidt større, og selvfølgelig må det godt være lidt mere, hvad kan man sige, lidt mere prangende, men jeg er faktisk rigtig, rigtig godt tilfreds og meget bedre, end jeg også forventede, så jeg synes ikke, man kan sætte en finger på det. Selvfølgelig er det andre omgivelser, end det er i Brøndby, og selvfølgelig er Brøndby en større klub end Fremad Amager, men jeg har som sagt brugt halvdelen af min hvad kan man sige, seniorkarriere til på at spille i 1. division og 2. division, så jeg føler mig på ingen måde for fin til det, og jeg glæder mig sygt meget til at komme i gang. Lige her til sidst, så vi kan komme op og se den her træningskamp mod HB Køge. Har du allerede talt med trænerstaben, eller i så fald i hvert fald med klubben, omkring hvilken rolle det er, du får hovedet? Ja, jeg har, altså det har virkelig været en det, jeg vil kalde en grundig undersøgelse, det lyder så mærkeligt, men en grundig snak, jeg har haft både med Allan og med cheftræner og assistenttræner og scout og alt sådan noget herude, har haft flere møder med diverse, for ligesom at snakke omkring, jamen, hvad er det, jeg gerne vil, hvad kan de forvente af mig, og hvad kan jeg ligesom forvente af dem også, og jeg synes egentlig, at alle møderne har egentlig været sådan super, super positive, og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til at spille den form for energi i det fodboldspil, som der bliver spillet. Og så har jeg selvfølgelig også set nogle kampe. Jeg må være ærlig og sige, jeg så ikke ret meget 1. division, men da jeg ligesom godt vidste, at Fremad det måske kunne være min kommende klub, jamen så jeg nogle af de her kampe, hvor man sådan ligesom kan sige, at jeg synes, det er sgu meget charmerende at se det hold sidste år, der spillede, og især mod de gode hold, det der med at spille sprudende fodbold, det virkelig have et rigtig, rigtig højt topniveau, men måske skulle arbejde lidt mere på bundniveauet, og det var der, hvor jeg rigtig godt kunne se min rolle på det her hold, måske ikke være med til at hæve det, fordi at når jeg har set dem spille det bedste fodbold, så har de virkelig, virkelig, virkelig mange gode kvaliteter. Og til sidst, vi skal op og se fodbold nu, men tillykke med skiftet, Kasper. Vi glæder os til at følge dig. Jamen, jeg glæder mig også sygt meget, og egentlig lidt ærgerligt, fordi nu er det lørdag i dag, og der er fridag i morgen, og så er det faktisk først på mandag, det rigtig begynder, så det er egentlig lidt en ærgerlig start på den måde, men det er nok også fint nok til lige at få et par dage til lige og sådan at vende mig 100% til det, og så møde ind på mandag og glæder mig til at komme i gang med arbejdet.